har man bare, fordi man har mødt City så mange gange og sådan noget, så ja. Men nej, det var rart. Jeg synes, det viser virkelig, virkelig, hvor god Rodri er. Og hvor vigtig Rodri han er. Altså, hold det kæft. Så, ja, jeg så ikke Milan Genoa. Jeg har godt lige set nogle billeder af Giroud og ham, der kommer ud i en situation på et indlæg, men that's it. Patterman, 33 måneder, fornøjelse bro. Raja havde ikke en redning. Og det havde han sgu ikke. Det var sgu da, for det skudmål, de havde, det var en clearing på stregen af Rice. Hvis jeg stadig ikke siger, at Raja, han imponerede mig, så ikke i dag, men han holder en clean sheet, så det er jo det vigtigste. Men sagt, at man sælger Raja på, hvor god han er med fødderne, så var han lige lidt shaky i dag, den der Alvarez der. Altså, det tæller jo egentlig ikke som en skud, fordi det er en tackling, men det er jo, ser man bort fra clearing på stregen af Rice, der er største chance. Okay, han havde også. Altså, de første halvleg, der var altså lidt et par situationer, hvor man sådan, shit. Han rykker faktisk, lunt. Mathias skal skifte målmand igen. Lad os se, hvad landsholdspausen, hvad den lærer ham. Nu kan man sige, Raja, han holder et clean sheet, så den er svær at bænke ham på den måde. Han er bedre til at holde hovedet koldt. Well, han holdt det lidt for koldt i dag, vil jeg sige. Var 23 bedre end 24? Nej, det var det sæt ikke. Det synes jeg ikke. Altså igen, der kan noget ske meget. Men det, der også dræbte FIFA 23, det var content. Altså det faktum, og der har de problemer i, vil jeg så sige. Men de formåede jo at udgive så meget lort, at der ikke rigtig var nogen hype tilbage efter et par måneder. Og hvis det lige nu, der udgiver de der også. Er der ikke kommet en ny pakke i dag? Sådan 285 køb eller sådan noget? Som sjovt nok også er unødvendigt. Så ja. Så det er lidt problemet. Ja, bare, er der ikke fri? Hvordan kommer man igennem der? Okay, fint nok. Jeg synes om Beckhams kort, kortet har jo altid været der. Så det er ikke fordi, at de har udgivet et nyt kort, men de har bare lige valgt at smide dem ud i SBC, 400k. Well, man kan vel købe dem billigere. Så det er ikke fordi, jeg skal have det. Men okay, CM, men minder måske lidt sådan Kevin De Bruyne, I guess. Altså god afleveringsstats, ikke god nok defensiv. Nej. Sygt ad. Han Kovacic fået hans røde kort, så havde I vundet mindst 2-3 stykker. Så er det noget, der er fair. Det ved jeg nok ikke, om vi havde. Nu, hvis man har set mange få røde kort den her sæson, og så er det faktisk bare ikke rigtig gavnet dem. Blandt andet også, vi var i overtal mod Fulham, og så endte de med at komme tilbage. Løvt. Jeg så godt Uniteds comeback, ja. Fik Bellingham med Theo the Week pakke. Okay, så var der også ramt til oppen, kan man sige. Åbnede 85 pakke for Coins, fik Theo Hernandez. Stærk, han er vel så bare låst. Så den er jo kun worth, så længe du tænker at bruge ham. Philip Lahm, fornøjelse. Det er sådan en rigtig Rice-tackling. Rice i dag, jeg har ingen ord. Altså, det var som om, han prøvede at bevise noget over for City. Det var som om, at han gerne ville have skiftet til City i sommer, men at de havde afvist ham. Men det var det jo ikke, ham der afviste dem. Altså, han spillede så godt. Altså, hold da op en performance for Rice. Det var sindssygt. Fair play. Rashford og Dembélé. Ja, det er nok meget ens. Rashford, hvis du skal have en god afslutter. Fordi der er Dembélé altså bare ikke ret skarp. Den rammer jeg ikke. Hvorfor det ikke Rams, der stod i dag? Jeg har ikke lige snakket med Arteta, så det ved jeg ikke. Men så tanken er, at Raya har vel stået alle kampe. Ja, Raya har stået alle kampe, siden den stod første kamp, så det havde også været lidt mærkeligt, hvis Rams stod. Hvis Rams stod i dag, så havde jeg også undret mig lidt. Jeg har ikke haft noget imod det, men det overrasker mig. Anyway. Den skal ligge der. PS4 eller 5? PS5 version.
Jeg synes, der har været mange røde kort i år. Det skulle nok have været et ekstra i dag, men jeg har ikke tal på, om snittet er det sted. Men jeg synes også, der har været mange. Og vi var tæt på at have 4 uafgjorte i dag. Men ja, det synes jeg havde været fint. Jeg har været okay tilfreds med uafgjort, så rammer jeg Neymar. Ja. Og hvad? Det kunne man ikke. Ja, om det ikke kunne hygge noget i England eller noget arbejde, jeg tror sgu bare en hygger. Og se noget bold. Irriterende, at man skal sidde og være nervøs, når rejer for bolden. Ikke mening med den sejning, nej. Men det må man så også bare sige, lige Haaland, han er også typen, der bare, han presser, og det gjorde Alvarez så også. Så ellers normalt, så ligger han jo nogle gudebolde, men man kan godt mærke, det her, det er også en målmand, der kommer fra Brentford af, det er jo klart hans største kamp i hans karriere. Jeg ved ikke, om der stod en Champions League kamp mod PSV, men der var ikke nogen næver, fordi den kamp var afgjort efter 20 minutter. Så lidt næver der. Sådan er det jo. Ja, lange det. Jeg ved ikke. Som målmand, der er det vigtigt at glemme fejl. Det er ikke til at sige, om han havde glemt helt, hvad han har lavet dernede i Frankrig, men det er hvad det er. Han holdt et clean sheet. Det er det, han skal have fokus på. Det er også det, jeg sådan har lært ved at se målmands udtalelser og sådan noget. Det er, som målmand, der skal du virkelig bare have dårlig hukommelse. Du skal virkelig ikke huske noget som helst. For du skal ikke føle dig, hvis du har haft en god kamp, så skal du ikke føle dig for god, for du skal være 100% fokus næste kamp. Og hvis du har haft en dårlig kamp, skal du ikke lade det sidde i dig. Så. Han er altså fri hernede. Hvis jeg lige kunne lave snigeren der. Okay, det var lidt dumt. Det havde da været nævnt. Jude, come on. Ligger derinde. Danish Schooler med tjetoppet. Arsenal fansen har hårdt skud i dag. Hvor det er en fornøjelse at se. Velkommen til topholdet. Sætter pris på det. Hele over. Bum, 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 bum. Lad os snyde sammen med top. Ja, lad os det. Det er jo svært at sige nej til. Velkommen til. Tak for det. Det er værdsat. Men har det godt? Ja, udmærket. Vil man cancel og finde det? Er det ikke bare L2R, tror jeg? Igen, det ligger det ikke bare i fingrene. Er det her stadig første kamp? Ja, det er det. Jeg var lidt i tvivl om, at der var en, der quittet for ham. Det var der ikke. Det er så også sygt, den der ikke går ud og spille. Men det var lidt et dribling. Jeg så godt ham for chef, hvad hedder han, Basham, eller sådan noget, hans fod. Det kan ikke anbefales. Jeg frygter også for Martins fod, den skulle til at vende på samme måde efter den tackling der, men heldigvis ikke. Han spillede videre, så det var Kovacic, han ikke var stærkere i tacklingen, fordi Advanced defending redder mig. Come on. Skidt aflevering. Okay, der bliver solgt. Det er fint. Jeg stadig har City som favorit til titlen. Ja, det har jeg. Det er forhåbentlig, så skal de ikke spille flere kampe uden Rodri den her sæson, fordi så får det svært, hvis det var flere kampe, men Rodri han er tilbage nu. Og det er sådan en mand, hvor den mand, der ikke, han taber ikke kampe jo. Altså den mand, han vinder alt, han spiller. Den er fræk. Umuligt, han tog den der. Bra. Hvis jeg ikke vinder den der kamp, ikke også, så offside nu. Ja. Umuligt Bellingham også taber den duel der. No chance der. Og så også sygt. Vi chillede på 3-0. Så skal den ikke
Smider ikke 3-0. Han er også ude. Okay, han tog mig. Trykker 20-0, det er sgu ikke noget ensom. Prøv en BLSK, jeg er sgu Arsenal-fan. Skal det få det svært at skrue i det her spil? Ja. Hvis man ikke kommer til baglinjen, og så får den ind over, så er det okay nemt. Nogle gange, den brænder jeg sgu også stadig på. Men der er måder. Og Marquez fik selvmålet, det vil ikke give nogen mening. Den er jo på vej ind, så det tvivler jeg på. Tak for det, Jacob. Men jeg har det med Arsenal vandt det der og sige det synes jeg, det var ret fedt. Han bruger lige hele pausen på at tænke noget taktisk her. Spændende. Men synes man som taklingen, spørg ham. Eller hvad man skriver i caps. Bare køb Håland, så skal du nok score. Ja, det kunne vi se i dag. 4 udskiftninger. Han havde Rico Henry inden. Sygt. Hvorfor var der så meget delay på den aflevering der? Det er jo helt sindssygt. Fint. Skal den kamp lukkes? Saka. Okay. Der ligger ikke nogen vel. Der er til lov til. Og så ind til Saka. Nej. Det er første gang, jeg scorer med den fint der. Det må jeg sige, det føles godt. Det er yderst tilfredsstillende, når de bliver sat på den måde der. Come on. Skal han selvfølgelig ikke gå op og skrue lige efter. Hvor nummer redning? Gør next gen spil virker langsommere. Den er simpelthen ikke ude, eller hvad? GG. Om det virker langsommere? At spillet skal virke langsommere? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, at de vil gerne lægge fokus på det nye. Det skal være realistiske, og det realistiske er vel bare langsommere. Den tager vi. Jeg spiller PS5-version. Kunne jeg få lov at ramme? Hvor kan jeg ikke ramme det af? Og det er sygt. Nu ligner jeg bare en timewaster. Igen 2 mål til sidst. Det får han ikke lov til. Håber jeg da ikke i hvert fald. Hvor er det nemt. Altså helt... jeg skal måske heller ikke rykke i den situation, men... hvor er det dumt. Rice cooked. Du lavede watch along med, men undskyld, jeg ikke skal caps. Det gjorde jeg. Så kunne du vel også se watch along, og se, hvad du synes om tackling. Jeg synes om Pedro Neto har en fornøjelse. Det må man godt nok sige. Det er jo 6 kampe i streg, der har været involvering eller sådan noget. Hvis du så med Saka er skadet, pisse fedt. Jeg elsker det. Nyder hver sekund af det. Den her, den skal ikke tabes, det er helt sikkert. Kan vi lige få en lille Saka-basse? Det syger, hvis det der... Nu når han det nok ikke alligevel. Men hvis det der, det var inde i feltet. Eller ude på feltet, så er der frispark. Hvordan Rice kun har 3 point i FPL er gået. Så er du ny til FPL, fordi han lavede ikke nogen FPL-præstation. Mål og assist, ikke noget der. Han fik jo clean sheet. Så det er jo meget flot. Frederik med redeemer holdcheck, fornøjelse. Jeg tror vi er til KAGF, det ved jeg sgu ikke. Så ikke rigtig Superliga. Så der er nok ikke den rigtige at spørge. Det er for offensiv med Bellingham og Gravenberg. Umiddelbart ja. Der er ikke nogen, der runder 4 til defending, og vi kører medium med høje. Men hvis det virker, så fair nok. De har jo trods alt fysikken. Det er jo meget rart. Altså med de bare store derinde, og fylder rimelig godt. Så hvis man trods alt kan få dem til at blive tilbage, så dækker de et stort område. Så. Der er mange, der har Frank Garcia, men hvor god han egentlig er, det ved jeg heller ikke. Sammen lidt med Reese, men 28 kæm, lege med ilden. Det er lidt offensivt. Det er nok ikke noget, jeg vil turde køre.
Jeg så godt Gravenbergs afbrænder. Han skyder, han rammer, overlægger eller sådan noget. En plads lever på lønner på i år, det ved jeg sgu ikke. Rashford er prisen værd, men 200k, det er fint nok. Frank kan se 1,68, det er vel ikke unormalt for en bak. Det er ikke fordi han skal ud og hætte så meget. Bro, Saliba, banger. Sheesh. 31 kæmper, ikke træner mig. Okay, shit. Han ramte meget, den træner man før. Det er dogenskab, vil jeg sige, ikke? Og så træner han på. Jeg kan lide det. Jeg tror det også alt for meget. Jeg er jo typen, der skriver prisen, og når jeg er færdig, hvad jeg lige går i ved, eller sådan noget. Det er i hvert fald det, jeg vil begynde på. Rewards, de kommer i morgen på YouTube. Så pakker vi... Jeg tænker at pakke... Hvad? Nu skal vi til 11. Tænker 11. Massive rated. Fornøjelse. Vi takker. Så det er meget godt at gøre, faktisk. Mening om Brøndby på førstepladsen. Skulle lidt ligeglad. Og Mardingo kunne lave en note-kollaps. Jeg ved ikke, hvad en note-kollaps er. Men tak, tror jeg. Haft en god dag. Den har været ganske dejlig. Husk, altså næste gang jeg sætter... Hey, altså igen, hvis det virker. Jeg har også set begge. Han kører jo også uden nærmest 6, og han kører også bare 2 8'er, så... If it works, it works. Jeg tror bare mere, det er sådan en mental ting for mig. Sådan, jeg skal have den der sikkerhed. Okay, der skal ligge en 6'er. Der skal ligge en, der har nogle defensive work rates. Og det er derfor, jeg har alarm. Jeg kunne sikkert smide De Bruyne et sted, hvor det vil sikkert gå lige så godt, fordi så er en endnu bedre aflevering, og så går sikkert bare endnu flere mål. Men jeg kan godt lide bare sådan, okay, der ligger en derinde. Det er fint nok. Så han må kunne et eller andet defensivt. Hvor stor en forskel det egentlig gør. Det er sgu et godt spørgsmål. Han skal nok ikke skyde her. Den havde også været lidt cheeky, hvis man skulle køre den der igennem. Heller ikke Leao, der skal have den der. Jeg sakker lidt bedre. Over til venstre. Bum. Who the fuck is Filler? Og Shuala. Okay, så der er nogle Wayman herinde. Det er en SBC, André Silva, er det ikke det? Er ikke den der Champions League, Road to Knockout, halløj der? Jeg er ikke sikker på, det er Champions League, men det er i hvert fald Road to Knockout SBC. Ser Jude herinde. Og tilbage til Rashi. Tæt på. Giv mig den. Nej, hvor er det sygt. Tak for de 110. Snart 2 år. Vi kan godt høre din sang, ja. Snart 2 år. 2 måneder endnu, så er den der. Ja, der er 8 meter offside. Ej, det bliver ikke lige nu. Det er et tilfælde, at den sætter i gang. Det bliver lige, hvis jeg når det i pausen, eller så efter kampen. Ikke på 11-0. Der skal jeg ikke begynde at være dum. Hvorfor hvad? Hvordan er det ikke en fordel? Jamen, og så... Jeg sværger, hvis jeg ikke ser på det her, ikke også? Hvis jeg ikke ser på det der... Vanguard. Hvorfor lod den mig ikke bare køre? Jeg havde legit sådan... Clean run. Granada foran 1-0 mod Barca. Damn, er det jo ikke Granada? Nej, det er jo Girona. Der var sådan... Havde Real sidste uge, mener jeg. Tænkte, det var noget af det... Back-to-back-program. Well, ligesom Brighton har også Liverpool og City. Nå, shake i start. Bare så vinder 3-2. Jeg hørte der først. Boom. Jeg vidste, han blokerede den. Men jeg troede stadig, han ville rykke keeperen. Ja, jeg havde nok ikke skruet det meget. Der er en, der skrev vores chat på Watch Along Greenwood, den har skruet i dag. Er det rigtigt? Eller trist, hvis det er rigtigt. Syg og sådan noget. Jeg har også set lidt med Milan-kampen med 2 målmandsrøde korte, Giroud på mål, og jeg ved ikke hvad. Fik han faktisk rødt kort, sygt nok. Eller mål, ja. Wild. Tillykke med sejren. Tak for det. Så ligger Coutinho lovning, så kan I sige tillykke med det også.
Jeg vil sige, hvis jeg også får rang 1, så kan jeg også bare sige tillykke der. Det er jeg ganske fint tilfreds med. Jeg kan godt se sådan reaktionen og alt det der på Greenwood. Men han er jo vist ret populær i Getafe, men hvad jeg vist også kan forstå, så er Getafe heller ikke den klub i Spanien, der er sådan mest respekteret. Sådan, så folk var ikke rigtig, også hvad jeg kunne forstå på Pinje, sådan, og han er en Real-fan. Jeg ved ikke, hvor meget de har med Getafe at gøre, men det er sådan, han kan heller ikke lide dem. Og sådan er det vist bare generelt dernede. Så, what do I know? Jeg prøver at tænke, om der er Premier League-hold, der sådan kunne minde lidt om dem. Lidt irrelevant, men folk kan ikke lide dem. Ja, fordi de hold, de plejer til, så er det sådan West Bromwich og Stoke og sådan noget, men de rykker jo ned. Ja, det skulle nok være sådan noget. Ikke? Millwall True, de har så heller ikke rigtig været op. Det er et kæmpe straffe. Liverpool skulle have vundet. Ja, too bad. Og hvis I spørger, hvordan jeg har cirklen, jeg aner det ikke. Goddammit, første straffe brændt i år. GG. Så er det selvfølgelig Saka. Manden, der ikke kunne være der i dag. Jeg kunne godt se, at Brand, fordi han lige rykkede ham derover. Everton, det er de Premier League hold, der er, så Everton og Newcastle, de to bedste bud, når de tænker over det. Fordi Newcastles fans, de er også wild, men Everton, de er bare irriterende, og så har de sådan typerne, som Pickford og sådan nogle sådan lidt irriterende typer. Lucky. Den tror jeg, så jeg har kørt på, måske. En Kovacic scorer rødt, selvfølgelig godt det. Men det er collab med Dingo, plus 1 million visninger. Det tvivler alligevel på, men collab med Dingo kan også være sjovt. Men manden, han chiller i Ødeland hele tiden. Brighton, alle kan sgu da lide Brighton. Burnley, true. Der var der ikke så mange, der kan lide. Nu, så begyndte de at spille lidt mindre Brexit. Så er det okay, nu er det så bare blevet lort, så jeg skal til at begynde på det igen. Jeg får godt lide Brighton. God video i dag, tak for det. Jeg vil også sige, bro, hvis I kan se videoen, i det mindste bare se introen. Det er det mindste, jeg føler, Niller kan forlange. Fordi, kæft hvor har Niller lagt meget tid i den der intro der. Så, fair play til ham. Den synes jeg godt nok var aldeles fremragende. Nå. Jimmy Goops. Drake. Man kan bedst lige gå i bad 20 min eller 5 min. Jeg er en 8-9 mins kind of guy, tror jeg. Du ved, når man selv betaler vandregningen. Palace? Jeg tror ikke, der er nogen, der er nede med Palace, så er det der? Nej. Det er sådan meget stolt historisk klub. Ældste stadion må det næsten være i Premier League efterhånden. Kæft, det ligner lort. Men det har sin charme. Jeg har ikke set den nye Beckham-serie. Jeg vil egentlig gerne nå det. Ja, Langebade kan noget. Det kan det virkelig. Men det kan også lidt. Det var dumt at købe soda. Jeg har ikke brød, så det ved jeg ikke. Jeg forestiller mig, at hans dribling, den er sådan pænt clean. Han vil se mit hold, jamen, så ser jeg da også bare dit. Det er angreb. Det er OP. Det er angreb, det er godt. Om jeg er til koldt eller varmt bad. Hvis du er til koldt vand, eller koldt bad, så frygter jeg lidt for, at du har sådan, så har du i hvert fald seriemorder tendenser, hvis man er til kolde bade. Altså sådan over varmt bad. Færdig, hvis du er typen, der sådan bruger det sådan lige til at køle dig ned efter en træning, eller en varm sommerdag, eller sådan noget, men det skal man ikke foretrække over et varmt bad. Nope. Hell no. Ja, godt nok. Vinder Juden direkte. Ej, hvad er det for en aflevering?
Det kan Rashford bare ikke. Han kan ikke aflevere. Jeg går ud fra ham, at han gerne vil sende dybdebolde, for jeg ved, at hans angreb, de er pænt fucking hurtigt. Så hende der Rodman, hun har det der Speedy Gonzales ting der. Jeg solgte ham også, mand. Kæft, han blev ødelagt. Hvad jeg mener, er et dribling, er det hvor man drejer rundt om sig selv, bare løber med bolden. Bare løb med bolden. Kom nu. Ikke noget back to back. God damn it, mand. Okay, jeg er blevet rusten jo. Jeg har legit skruet på alle strafspark efter 24. Så brænder jeg 2 i streg. Det var ellers så clean. Jeg kunne legit bare have skudt og scoret. Og i stedet for, så tager jeg straffesparket. Og så brænder jeg straffesparket. Flot. Ja, Leaus playstyle, han har den også. Så han virker også ganske hurtigt. Så hvis jeg lige kan frem mod at løbe, så er det jo fint. Ser der Jude? Frækt. Frækt. Nej, jeg er ikke lige nogen Benzema. Ja, altså, det er også, jeg panikker legit aldrig. Jeg plejer sådan lidt at skifte, hvilken side jeg vil skyde til. Og så tænker jeg, nej, nu bliver jeg catchet til venstre sidst, så bliver jeg nødt til at skifte side. Selvom det er en helt ny spiller, det er ikke den samme modstander, så det gør ikke nogen forskel jo. Ja, den kunne jeg godt have gjort mere ud af. Den var rimelig spids. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bare tog den lidt tættere på. Jeg vidste jo godt, jeg var udenom ham. Oj. Så der er slippen. Offside. Ja, det gik. Hvorfor kunne han tage så mange touches? Har han ikke under kontrol, eller hvad? Jude. Hvis der var red picks, ved jeg godt, hvem jeg i hvert fald gik for. Det var da helt sikkert ham. Ham i form, altså. Den er nok ikke ligefrem worth for køb, men hvor tror jeg, han er god. Mest fordi det er nærmest det samme kort. Rashford for satan, ikke lige din kamp. Hun er hurtig. Tomori. Okay. Det kan jeg lide. Skal jeg lave den? Okay, den skulle have været mere inden af. Ikke lige Rashfords kamp. Det gør vi lige skal sætte lidt mere på Los Leaus, siger jeg bare direkte mod Rashford og smider den væk igen. Så, nu kommer han. Bang! Se, bare giv den til Leao. Fik den Belen 89 tradable. Bum, bum. Lunt. Om du skal sælge eller vente, det ved jeg sgu da ikke. Men tillykke med ham. Bum, bum. Synes den det helt til held at ringe efter 24. Det synes jeg ikke. Den har jeg sat på skåret mange gange på. Det er mest fordi, at den giver bare sådan et godt rum. Måske ikke direkte den, det er mere den, og så hen i er et dribling efterfølgende. Der synes jeg sgu, den rammer meget godt. Synes du meget bedre for 23 nu? Ja, det kan godt være, den var det. Men der kunne man heller ikke lave af dribling efterfølgende. Så. Det ville være den market crash allerede. Ja. Yeah. Når man bare, det eneste du laver, det er at udgive packs, i stedet for at udgive eller en content. Måske noget. Jeg tror, det vil jeg faktisk gerne lige se. I forhold til Road to Glory. Med den der cup-ting. For jeg kan ikke ud fra, at det er en rigtig cup. Er det der noget? Spil. Deltager i UEFA Champions League festen i denne Ultimate Online venskabskamp. Så det er et mode, hvor du får packs 2 sjældne Electrum spillere. 283. Og får du samlet, der får du 5-4. Okay, den er ikke banger. Skal vinde 10 kampe. Ja, okay. Det er solid XP dog. XP'en er god. Det er bare at vinde 2 kampe. Jeg ved ikke, om folk kan golden goal i den, men
Venskab. Der står bare... Deltager i UEFA Champions League fest i den